i det der. Mate, okay, kom herover. Jeg kaster nøglerne ned til dig, men skal du også holde cyklen i hånden? Nej, luk mig lige ind. Jeg har det her på. Hvor har du været henne, mate? Gå lige hjem ham. Gå lige hjem ham. Gå lige hjem ham. Jeg kunne ikke ham der. Okay. Manden, han er smed jo. Altså, han kan tage... Gå lige hjem ham. Prøv altså helt, de prøver at lave en sår dernede. Ej, det er min cykel. Det er min cykel, det der. Okay, jeg er ude i den der flaske vodka. Jeg går på